Mark Müller, hvis jeg siger, at vi skulle have ført 5-0 efter første periode, er du så enig med mig? Ja, tæt på i hvert fald. Et par mål eller tre vil være det retvisende, synes jeg egentlig. Mange chancer og spiller rigtig godt i første periode. Kommer ud med den fart og intensitet, vi skal. Og ja, vi burde være foran efter første periode, synes jeg også. Ja. Og når så ikke vi kunne score i det rigtige mål, så gav vi Esbjerg nogle lidt lette mål i anden periode. Ja, jeg ser kun lige et af dem ud fra bænken. Altså, jeg ser faktisk ikke helt, hvad der sker på de to andre, men jeg synes også, vi stopper lidt med at skøjte, og vi begynder lidt at tage pucken tilbage i banen, i stedet for hele tiden at have fokus på at tage den fremme, og så bliver vi fanget lidt overladet, måske lidt af momentum til dem, og det drager de så fordel af, må man sige. Og det er jo også noget med den skarphed, man så tit snakker om i ishockey. Ja, helt bestemt. Hele tilfælder ofte dem, der arbejder hårdt, ikke? Og de arbejder hårdt også i de minutter der, hvor de kom foran, så ja. Sådan er det desværre i hockey. Nogle gange hopper den ene vej, nogle gange gør den ikke, og i dag i en periode hopper den desværre ikke vores vej. Og nu er premieren så overstået, og vi står med 0 point på kontoen. Det vil I vel lynhurtigt rette op på søndag? Ja, det er det gode ved ligaen og ved hockey, at der er rimelig hurtigt en ny kamp og en chance for at rette op på det, man har gjort forkert. Så ja, nu er vi så over det her i en time eller to, og så har vi træning i morgen, og så ser vi frem mod søndag. Og så det her nye turneringsform med 50 kampe. Hvad siger du til det? Jo, jeg synes, det er fint. Jo flere kampe, jo... Det lyder mærkeligt, men jo kortere virker grundspillet ofte, jo mere man spiller, og jo oftere man spiller, så jeg synes egentlig bare, det er dejligt, at vi har fået flere kampe. Og de fejl, vi laver i aften, dem laver vi ikke i en semifinalkamp mod Esbjerg igen? Nej, jeg tror også, at nogle af fejlene tror jeg, bliver svært at lave, blandt andet det var det andet eller tredje mål, hvor den sprang op på. Det bliver svært at gøre igen, om så vi forsøgt, men ja, nej. Jeg synes egentlig, vi skal spille, som vi gjorde stor del af kampen i dag, og forskellen bliver måske bare, at vi skal gøre det i 60 minutter, ikke 55 eller 50 som i dag. Og så er der kommet mange nye spillere til. Det er jo også lige, at I skal vende jer til at spille sammen? Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, alle sammen er gode spillere, så man burde kunne spille sammen fra dag 1 næsten. Men selvfølgelig, jo mere tid der går, jo bedre lærer man hinanden at kende. Men årsagen til, at vi taber i dag, er i hvert fald ikke, at vi har mange nye spillere. Det er, at vi stopper med at arbejde de der x antal minutter, hvor de så straffer os hårdt. Tak for det, Mark. Selv tak.